Utidig indblanding i dansk indenrigspolitik var en af meldingerne fra danske partier, da 3 medlemmer af det høje ting sagde, at vi ville stemme i denne sag. At vi blander os i dansk indenrigspolitik er utidigt. Man siger også, at regeringen har tabt det indenrigspolitiske flertal og nu baserer sig på et udenrigspolitisk flertal. Det første flertal har demokratisk legitimitet, det andet underminerer folkestyret. 4 af husets medlemmer er illegitime elementer. Jeg er ikke helt uenig. Før sidste valg advarede jeg ofte om det scenarie, at Rød Blok vandt 87 mandater plus 3, mens de andre vandt 88 plus 1. Meget for så problemet. Men da det faktisk skete, mente mange, at det var snyd. Enig. Man bør ikke vinde magten i Danmark, når man ikke vinder valget i Danmark. Hvis jeg havde været et værre menneske, så havde jeg sat min stemme på auktion og peget på den, der bød mest. Men jeg har holdt fast i det, mit parti sagde før valget. Vi peger på Socialdemokratiets formand. Under forhandlingerne sagde jeg dog, at jeg helst ikke ville være mandat nummer 90 under en rød regering, der ikke havde flertal bag sig. Magten til flertallet. Sådan blev det, men sådan er det ikke altid længere. Morgendagens afstemning afgøres formentlig af det udenrigspolitiske flertal. Da oppositionen ophævede clearingerne, var det for at udstille netop dette. Vi skulle ryges ud af vores hulers komfortable anonymitet og tvinges til at trykke som fysisk på knappen foran rullende kameraer. Jeg forstår det godt. Tænk, at et flertal af danske politikere i det danske parlament ikke kan få deres vilje. Der er noget galt. Jeg har sagt det længe. Jeg sidder i et parlament, som ikke lovgiver for mine vælgere. De betaler heller ikke skat i Danmark. Men jeg kan bestemme, at en dansk minister skal blive siddende, selvom et flertal af danske politikere vil have ham ud. Hvis de danske vælgere er sure over det, ja, så kan de ikke fyre mig. Jeg er uden for deres demokratiske rækkevidde. Og denne sag er ikke unik. Da jeg pegede på Mette Frederiksen i 22, blandede jeg mig i dansk politik hver eneste dag 4 år frem. Der er dog principielle enkeltsager, hvor jeg ikke har stemt. Denne lille sag hører ikke til denne kategori. Det gjorde sagen om Claus Hjort Frederiksens immunitet for eksempel, Inger Støjbergs rigsretssag, Store Bededag, Koranloven. Flertallene i disse sager var uden mig af respekt for det indenrigspolitiske flertal. Respekten fra danske politikere for dette flertal skifter alt efter magtens logik. Blandt dem, der på valgaftenen i 22 var utilfredse med, at Mette Frederiksen blev kongelig undersøger, var Moderaternes formand. Han sagde, hvis du ser på Danmark, ikke rige Danmark, men Danmark, så er der ikke et rødt flertal. At hans egen minister bliver reddet af et ikke-flertal i morgen, ser han derimod ikke som et problem. Hvorfor den dobbeltstandard? Det er jo åbenlyst. Ingen regering har nogensinde, og ingen regering vil nogensinde frasige sig afgørende støtte for nordatlantiske mandater. Politik handler om at vinde magten og bevare den med alle lovlige midler. Blandt dem er nordatlanterne. Det, jeg gør i denne sag, og det, jeg har gjort siden valget, er en konsekvens af det, mit parti lovede før sidste valg. Og det vil gentage sig i forskellige varianter, lige indtil udenrigspolitikerne ikke længere er en del af regnestykket, der fører til de magiske 90. Måske bør det være målet. Morgendagens afstemning er jo et symptom på en systemfejl. Måske bør der i fremtidens rigsfællesskab ikke vælges mandater fra Færøerne. Tak. Tak for det.